Hallo, please, det var da bare mine penge tilbage. Kom nu, please. Hvorfor? Hør her, Michael, hvad fanden laver du med at pille ved sådan en flot dame der? Du opholder kraftedeme ordentligt. Ja, det må du undskylde, frøken. Ja, der er jo nogle skøre mennesker herude nu til dags. Nej, jeg venter det er fint. Du er ikke mener, at hun tog mine penge og putter mig i gæld, hun gjorde imod en lort for mig. Hvorfor du gør noget for at stoppe hende, mand? Hvad fanden er meningen? Ej, nu hører du efter. Jeg vil bare have noget stort tatser. Okay? Nu hører du efter. Jeg vil bare have noget stort tatser. Det var for ikke... Du så min penge. Hallo, mine penge, Vent, hallo, mine penge. Hallo. Hun tog mine penge for min opsparing og brugte dem på gambling. Hvorfor stoppede du hende ikke? Hvad mener du? Hvorfor kigger du mig på den måde der? Hvad mener du? Det kan sgu da godt være, hun tog dine penge, men hvad der, det er sgu da din egen skyld for at tro på kvinder for helvede. Hvorfor tror du, jeg tog det arbejde, mand? Nu skal jeg putte mig så fucking meget gæld, jeg skal jo betale på en eller anden måde. Jeg har prøvet med at sælge din krop for penge for helvede, det har jeg hørt sgu da god.